Ej, du spytter ud hele min skærm, mand. Ej, hvor klamt. Jeg skyld ned med noget kaffe. Altså ikke på skærmen. Jo, nu tror jeg, jeg har sendt, jeg ved ikke. Jo, jeg har sendt en IP i den der tingeltangel der. Er din mikrofon ikke mega klang? Jo, jeg har sendt en IP. IQ, kan vi lige vente 5 minutter? Hvem fanden er der Pokémon? Jeg får lige serveret. Ja, ja, 100. Jeg skal også lige have sat filmingen klar og så videre. Benny, danskeren. Danskeren, han poker. Han sidder og poker mig på fucking Teamspeak. Skal jeg poke dig med en pik, eller hvad? Hvem poker dig, siger? Brian? Ja? Er du stram i dag? Ja, det er IQ, er du sådan en lille rapper-dapper der, eller hvad? Rabba-dabba-dabba. Så kan du jo ikke svare, Christian. Åh, jeg kom til at trykke på sådan en knap, så jeg alle sammen forsvandt. Nej, sådan sker når man trykker på knapper, ikke? Jeg vil også mega gerne ind til jer, eller? Nej, du er fandme velkommen. Du er velkommen, Krede. Krede? Krede? Krede, det er meget klamt, altså. Hvordan ringte du den ud? Ronald McDonald, han er... Du har den der stjerne, ikke? Der er du jo, dit svin, mand! Haram, mister! Jo, ja! Hvad er motherfucker? Ah, der er den! Hvad for en er I? Lobby 1. Fordi vi er den bedste lobby! Alle YouTuber gemmer sig herovre i hjørnet. Ja, og med VIP lounge. Ja, ja. Og så crouch. Fuck VIP. Nice, man, du er ikke en YouTuber. VIP! Væk med skammen der, væk med skammen. Gå mod, tag imod dig. Hvor du henne? Men jeg hopper om på den anden side af væggen, lige det der ved skiltene. Gik du højere om? What the fuck? Nej, måske. Du er den klammeste, jeg kender, IQ. Det er helt sygt. Åh ja, jeg har kun én skærm, så jeg kan ikke se det. Åh, det er fandme kedeligt at høre, hva? Så kan jeg jo ikke have mit... Det er min fucking bærbar, der knap nok kan trække Minecraft. Hvor er andre henne? De ved ikke, de kan ikke finde ud af, hvad de vil med deres liv, altså. De er så ubeslutsomme, det er helt vildt. Hvilken en er det I inde i? Du skal tage den stjerne. Højklip den der stjerne. Jeg skal lige fuck min fraps, man. Ha' den der stjerne i hånden, og så højklip, og så tryk på den første stjerne til venstre. IQ, han optager med fraps. Det gør jeg sgu da også. Var du det bare så, man, du bruger fraps, man? Har I problemer, eller hvad? Har I problemer? Hvorfor bruger du fraps, man? Jeg har fucking problemer, det er virker ikke. Yeah, fuck. This is my rife. Boom, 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 boom. Det er dog, tager ikke en skid med at trykke op til. Det er fordi, det er et homogram. Jamen go. Worst program. Jeg kan ikke tage det for godt. Jeg er bare glad for, at jeg er helt lort på video. Jeg tror, det bliver underholdt, så vi ikke laver en skid. Hvor er Lasse med fjatten henne? Lasse med fnatten. Nej, fjern. Altså, jeg er sådan lidt over det hele, for at være helt ærlig. Er du stadig lige kompasset? Jeg har lige taget kompasset. Du skal ikke tage kompasset, du skal tage stjernen. Og så når du har taget kompasset og trykket survival, så går du over på stjernen, nej, og så trykker nej, du på den første. Har du skrevet i chatten, skrådstræk hop? Ja. Yeah. Godt. Har du taget stjernen, og så højklikket, og så trykket på lobby 1? Så forsøger jeg sådan der, nu sker noget. Very nice. And then we are going to look if you actually hear... Eller har du sprunget et sted? Derefter så trykker du på stjernen, og så trykker du på den allerførste. Og så vælger man lobby 1. Ja, den allerførste, ja. Og så ryster vi den lidt. You are already connected to this server. Nå, så okay, so så lad os andre, hvis vi andre, vi prøver at tage en anden en, så lad os tage 8'eren i stedet for. Ja. Boop. Power Rangers! Nu er vi 8'eren. Nu er jeg også i 8'eren. Hvor fanden er I henne? Hvorfor er der orange i hovedet der? Den der YOLO til Lasse ikke synlig. YOLO. Kom an! Er der her? Hvad er der her? Der var det jo svinet. Der var så det her, dreng. Kom, kom. Arke, hvis du lige stille, jeg skal lige have tøbt. Nåååååå. Der er ingen af jer, der fortæller mig, der er den der ting, der er sådan der hedder Show Hide Players. Kom så kiks. Ah. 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 Ah.